så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring, og det er fordi København er, i skarp konkurrence med Amsterdam, verdens bedste cykelby. I gennemsnit cykler københavnerne 1,21 millioner kilometer om dagen. Dette svarer til 2 raske cykelture til månen og tilbage igen. Hele 52% af københavnerne cykler til og fra skole, arbejde eller studie hver dag. Men hvad er det, der gør København til en god cykelby? Cykelstier. At København er verdens bedste cykelby, kan vi takke kommunen for. Indtil år 2015 vil Københavns Kommune investere omkring 400 millioner kroner i at forbedre cykelforholdene. Disse penge skal gå til at anlægge 70 km ny cykelsti og til at reparere de, der allerede eksisterer, så de bliver mere jævne. Og det giver god mening at gøre, for københavnerne cykler nemlig rigtig meget. Jeg tror, jeg cykler hver dag. Hver dag. Kommunen har god grund til at investere i at forbedre cykelforholdene. Ifølge kommunen selv kommer nemlig 20% flere cyklister på en gade, hver gang en ny cykelsti skyder op, og tilsvarende 10% færre biler. Er københavnerne tilfredse med virkningen af disse initiativer? Ja, det synes jeg. Helt sikkert. Helt sikkert. Ja, det synes jeg. I think so, yes. I think it's a great city to bike in. Yes. Jeg har boet også i Spanien, og der er slet ikke, der er heller ikke cykelstierne i Spanien. Jeg tror ikke, man kunne ønske sig en meget bedre cykelby. Interessant er det også, at københavnerne gennemgående er meget enige om, hvad det er, der gør København til en god cykelby. Cykelstierne, basically. There are many kilometers of bike roads, which make it very easy for the bikers to move around. Jeg tror, at der er mange steder, hvor der er cykelsti i København. Det synes jeg er rart, at man ikke skal køre ude på vejen mellem bilerne. Jeg synes, København er en fantastisk cykelby. Der er rigtig mange gode cykelstier, og politikerne prøver at gøre det bedre og bedre. Og København er generelt bare rigtig god til at cykle. Ja. Så jeg synes, det er fantastisk. Jamen, prøv at kigge på vores cykelstier, så har I svar. Ja, okay. De er nærmest bredere end kørebanerne, så som bilist, så må man sige, at cyklisterne har alle tiders forhold herinde. jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring, og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. De mange cyklister tælles hver dag her på Dronning Louises Bro. Broen er et af de steder, der for nylig er blevet renoveret i kraft af kommunens initiativer. Og det er der rigtig mange københavnere, der får glæde af hver dag. Dronning Louises Bro er nemlig den mest cykeltrafikerede vej i hele verden. Gennemsnitligt kører 36.000 cyklister over broen hver dag. København er utvivlsomt en god cykelby. Men cykling er ikke målet i sig selv. De mange kilometer grøn cykelsti og forbedring af de nuværende forhold er nemlig blot en del af visionen om at gøre København til en miljømetropol, der efter planen skal være CO2-neutral i år 2025.